På uddannelsen til 5-element-terapeut, der lærer du en masse omkring de forskellige elementer. Du lærer blandt andet om vandelementet. Og vandelementet, det er nyrerne, og det er urinblæren, hvor at nyrerne er det feminine med et an, og urinblæren er den maskuline. Du lærer, hvordan de her meridianer er forbundet, og hvilket adfærdsmønster de repræsenterer. Og det mest kendte, det er, at vi ved, at vandelementet er forbundet med følelsen af angst og frygt. Det handler om det eksistentielle. Det er at have tryghed og sikkerhed, hvor man bor, og ens partner, og ens økonomi. Og hvis der ikke er den her tryghed, hvis der ikke er den her eksistentielle tryghed, så stivner enten rygsøjlen eller nyrerne. Nyrerne er det primære eksistentielle. Det er vores kroppens livsbatteri, og det er vores grundenergi. Det er den livschi, vi fødes med. Og det er den, som dræner os, og som gør os trætte, og som svækker vores lænd, som svækker vores hørelse, som svækker håret, og som gør, at anklerne bliver svage, og som giver os den der følelse af at gå, at få ondt under fødderne, og sådan smerter, som man ikke rigtig kan fornemme. Vi kender altså det der med, at man spænder op i skulderen og nakken, man tager sig sammen. Den anden form for angst her, den er sådan mere usynlig. Og en lille båd. Fordi det, når nyrerne spænder op, så fornemmer man det ikke på samme måde. Men det, når nyrerne spænder op, så hæmmer det faktisk dens funktion, og det vil sige, alt det, alle de processer, den er med i, blandt andet det hormonelle, jamen det bliver påvirket. Og specielt med alderen, ved overgangsalderen, kan den hormonelle ubalance manifesteres endnu tydeligere. Hvis man så har et andet mønster, med for eksempel at have svært ved at sætte grænser, og ens grænser bliver overskredet, og man har svært ved at sige nej, det er urinblære med det. Så har man de her to, så har man både det på korsbenet, og man har lænden som nogle svagheder i kroppen. Det at identificere de her mønstre og finde ud af, hvordan samarbejder de, og hvordan skaber man balance. Nu er jeg ude af vandet, og man kan sige, at man forbinder vandelementet med vand selvfølgelig. Og vandelementet, hvis udover det består af at repræsentere angst, så består det også af det visionære. Og det, at man har brug for at blive fyldt, man har brug for at blive fyldt med nye idéer og føle sig inspireret. Så det der med, at man siger, at det vandet, det er aldrig det samme. Der er altid fornyelse i det. Så det at være vandelement, så søger man fornyelsen. Og det er det, der beriger en. Det er, når man skal... Man har brug for bare, at der sker noget. Ellers føler man ligesom stagnerer. At man bor i et gammelt sumphul, og man ligesom går fast i sofaen. Så man har brug for at komme ud til at dufte til livet, og gå til foredrag, og komme ud, og det at sidde ved vandet, det giver en visioner. Man får lyst til at tænke nye tanker, der kommer noget ro. Det beroliger følelserne, men det åbner også for det visionære. Og man så kan sige, at det er det at sidde ved vandet, eller om det er den vibration, af vandet har, som så påvirker vores skaber ro og balance i vores meridianer, så at vi bliver i stand til at tænke visionært. Det ved jeg ikke. Men jeg tror også på, at det er en begge dele. At det er både en fysisk ting, altså vandet som renselse, som element, og så den vibration, det rummer, at det påvirker os. Det mest eksempel på en ubalance, eller på urinblære og nyere funktion, det er det der med, at vi præsterer. Vi præsterer, vi skal hele tiden, vi kan ikke slappe af, der kroppen pumper adrenalin, og nyrerne, de presser sig og tager sig sammen. Og når nyrerne presser sig sammen, presser og tager sig sammen, det vil sige, vi kæmper og vi koncentrerer os. Vi er i fodboldkamp, vi er i krig, vi kører i bil tværs igennem Danmark, så pumper adrenalinen i kroppen. Og når vi så kommer hjem, eller kampen er slut, eller det slutter, så mærker vi, så skal vi tisse. Så begynder urinblæren at trække sig sammen, og når nyrerne slapper af, så spænder urinblæren op. Jo mere urinblæren spænder op, jo mere skal man tisse. Og det der med, at når vi børster tænder, og dagen er slut, og vi skal i seng, så skal vi tisse. Så automatisk begynder nyrerne, der har været spændt, de begynder at slappe af.
Og stille og roligt, så begynder urinblæren så at trække sig sammen som en reaktion. Det der yin og yang, at de er forbundet, og det ene element påvirker det andet. Og jo mere vi slapper af, jo mere skal vi tisse, indtil vi har fået tømt blæren helt. Det er måske en lille forklaring på det. Alt sådan noget, det lærer du meget mere om på uddannelsen og omkring hver enkelt meridian og hvert element, hvordan er de forbundet. Jeg håber, at det har vækket lidt nysgerrighed og lidt interesse. Jeg synes selvfølgelig, det er vanvittigt spændende at forstå kroppen og gøre kroppen enkel og hvad der skal til for at skabe balance.